Og vi laver Talent Show 3. Jeg glemmer helt, vi har lige lavet toren. Og det er Halloween-tema, og vi har en særlig gæst med, og det er Pokémon Bamsen, der ligger her. Han hedder Kim. Hej. Hej og velkommen til dem, der er zombier, som slet ikke er zombier. Ja, meget mærkeligt. Du ved, minder. Jeg gider ikke det her mere. Bravo, hvor er I dårlige, altså. Jeg vil ikke være med mere, stop. Og vi har Johnny, og han har pistoler. Og jeg har ikke forklaret, hvad det er, at det er, de skal, ja. Johnny skal nakke en bandit, der hedder Søren, og vi begynder 3, 2, 1, nu. Jeg kan også skyde dig. Nej, jeg er for ung. Den her, den er for min kat. Den er for min lillestof. Og hvad med den sidste? Det er der ikke noget, der hedder. Jeg stopper dig. Du er ikke engang en superhelt. Okay. Han er dum. 2 gram spøgelser. Og vi har 2 spøgelser. De 2 grænsspøgelser, min lillebror lige sagde. Ja, jeg siger det bare på grund af, at han sagde det ikke. Tror jeg. Og kom ind, grænsspøgelser. Nej, jeg spøgelse, du gik lige ind i døren. I kunne godt blive til noget, men jeg kan ikke lide dig der. Du er lidt for selvoptaget. Jeg kan ikke lide dig, så du må godt komme videre. Der er deres mærkelige spøgelse, der ikke kan se en dyt. Ikke dig, du får dårlig. Hvad har du at sige til det her spøgelse? Du er med? Hvad, du er videre? Må jeg godt fortælle en joke? Ja, hvis den er god. Jeg har en ven, og han hedder William, og jeg har min allerbedste ven. Han hedder William, og jeg har solgt ham i Netto. Fedt. Ikke bare sejt? Nej. Vi har ham, der spiser sin canvas, så siger han, ula, hele tiden. Og denne her canvas er sponsoreret af Jesus Candy Bix. Kom og se det i Vandensbæk. Og vi starter 2, 1. Jamen, det her kan jeg godt lide. Ja, den her gør så jeg siger, Ulla, vi hører. Ulla. Du er vist lidt for mærkelig fyr, jeg gider ikke. Hallo? Du er lidt for mærkelig fyr, jeg gider ikke have dig med. Ja, Ulla, jeg spiser croissant hele dagen lang, mens jeg spiser croissant. Ulla. Du er fyret. Nej, det pistolerne er det dumme har smittet af. Nu er det også i den her video. Det lagger. Det lagger. Hvad skal vi gøre? Og mange tak, fordi I så med den her video. Og den her video er sponsoreret. Ja, det har vi forstået. Okay, og den her video, den er sponsoreret af Jesus Candy Bix i Vandensbæk. 15 kroner for en. Jeg tror, jeg havde en mærkelig... Hej. Ses.